Hej og velkommen til Autisme og ADHD indefra med Kim Lund Nielsen og Helle Bøjsen Madsen. Dagens episode vil vi snakke videre om det at være sendiagnostiseret. Og som lovet vil vi lægge ud med at forklare imposter syndrome. Ja, imposter syndrome. Det er jo egentlig noget, mange mennesker kender sådan, som udgangspunkt. Har det jo ikke... hænger det jo ikke sammen med autisme eller ADHD. Det er jo generelt begreb. Det er jo et generelt begreb, som folk måske kan opleve i deres arbejde, at man kan få sådan en tanke om, at jeg går jo bare og bilder folk ind, at jeg ved noget om det, jeg går og laver. Ja, jeg lader bare som om. Jeg lader som om, og en eller anden dag, så opdager de, at jeg slet ikke, altså... Jeg faktisk ikke ved, hvad jeg snakker om. Ja. Men det er også en del af, ja, i hvert fald autisme communityet. Er der et godt dansk ord for det? Ja, det ved jeg ikke. Nej. I forhold til det der med, når vi så har fået diagnosen, så sker det for rigtig mange, hvis ikke alle, at så kommer man i tvivl, har jeg det egentlig, eller som du er inde på, er det egentlig bare mig selv, der har diagnostiseret mig selv? Ja. Og har jeg bare fået narret en psykiater, der har studeret i mange, mange år for at få lov til at udrede og så videre. Lige præcis. Var det bare fordi, at jeg var så velforberedt, og jeg faktisk godt vidste, hvad det var, jeg skulle svare for, at jeg ville bonge ud på at have enten autisme eller ADHD. Ja. Og ja, selvom jeg vidste det siden 18, eller været overbevist om det siden 18 selv, og har haft diagnosen siden 21, så kan jeg stadigvæk indimellem få den der tvivl, hvor jeg så er nødt til at sige til mig selv, tag dig nu sammen, Kim. Ja. Du ved jo udmærket godt, at du bonger ud på det, og det, og det, og det, og det, og det, og det. Og det er ikke bare... Ja, så det er ikke bare noget, du bilder dig ind. Det er ikke bare noget, du har forberedt godt til en snak med psykiateren. Nej. Det er... Der vil jeg faktisk våge påstå, at der er jeg ved at være, at det er jeg faktisk overhovedet ikke i tvivl om længere. Ja. At det får jeg ikke, men det har jeg bestemt haft rigtig meget, og det har fyldt rigtig meget. Ja. Det der med at blive ved med at være i tvivl, der synes jeg jo, at sådan en som Manu Sareen, som er vores formand for ADHD-forening, der kan jeg helt vildt godt lide at have spejlet mig i ham. Ja. Fordi han får diagnosen, og så skriver han en bog, hvor jeg synes, at han kommer med rigtig mange gode argumenter og eksempler på, at det er sådan, hans liv har været, og at man kan se det både der og der og der, og det er ADHD, der fylder. Det synes jeg er meget tydeligt. Og han er blevet formand for foreningen. Ja. Og så fortæller han, at selv efter han har fået sin diagnose, der har han simpelthen fået lavet en ny udredning. Ja. Fordi han var i tvivl, om det nu bare rent var spil for galleriet. Til trods for, at han har skrevet en bog, hvor jeg synes, han argumenterer godt for det, og til trods for, at han er formand for foreningen, så er han så meget i tvivl, han lige får lavet en udredning mere, og bliver bekræftet i, prøv at høre her, du har simpelthen ADHD. Ja. Og han er fortsat, han brænder for det, og han arbejder rigtig meget med det. Og så fortæller manden, han så er lige blevet udredt en tredje gang også. Ja. For lige at være 100% sikker på, at han har ADHD. Ja. Og jeg kan levende sætte mig ind i, hvad det er, han mener. Ja. Men jeg tænker, det har noget at gøre med, hvad det lige præcis er, vi har med os i rygsækken. Fordi vi har jo et helt liv med, hvor vi har spejlet os i noget forkert. Vi har et helt liv med, hvor, jamen, det var jo egentlig ikke på den måde. Og så er vi jo bare, jamen, jeg er ikke tro mod mig selv, fordi jeg spejler mig i andre mennesker, som siger noget andet, og så tror jeg bare på det. Ja. Det ligger jo så dybt i os. Ja, det gør så. Og så synes jeg jo, at en mand som ham, hvor jeg tænker, jamen altså, det kan godt være, at jeg er i tvivl om mit det er rigtigt. Men sådan en mand som ham, han skal da ikke være i tvivl. Altså, han er både formand, og han har argumenteret, altså, ja. Så synes jeg, det er en god spejling i, at, jamen prøv at,
det kan vi altså have alle sammen, og det er helt i orden. Ja. Ja. Lige netop. Så mega fedt, at han fortæller om det. Ja. Men det, ja, det handler jo rigtig meget om, hvad vi har med i bagagen. Og det hænger også sammen med det, du var inde på før, at det er jo også det, vi får udefra, altså indimellem fra andre. Jamen, du er da ikke ADHD. Eller. Men også for nylig blev jeg spurgt, og igen, det var garanteret i en god mening, men hvordan har du kunne klare dig indtil nu? Og jeg tror ikke vedkommende mente det med det, men det var bare rigtig nemt for mig at høre det, som der har ikke været noget tidligere. Nej. Så hvorfor mener du lige pludselig, at du har det er så autist svært? og har ADHD og alverdens ting og sager? Ja, i forhold til det her med, at jeg faktisk kun magter at arbejde lidt over 6 timer om ugen nu. Og tidligere kunne arbejde fuldtid, eller mere end det. Og jeg kan godt forstå, også at det er svært at forstå. For det er også selv lidt svært ved at forstå indimellem. Ja. Men man kan jo godt arbejde over evne. Ja, det højeste grad. Og det tænker jeg, altså, en murer kan jo også godt overpræstere næsten et helt liv, og så være fuldstændig ødelagt i sin ryg, eller et eller andet. Det tror jeg ikke er så svært for folk at forstå. Men jeg synes, men de der kommentarer så er det også meget nærliggende, at man også kan overpræstere i forhold til sin hjerne, og mentale udfordringer. Overpræstere. Men nu lever vi også i et samfund, hvor vi jo ikke viser det hele. Ja. Så det der med, at folk de kan spørge, jamen, hvordan har du kunne klare dig indtil nu? Men det siger der også noget om, at det vi viser udad til, jamen det er jo der, hvor vi klarer os. Altså de har jo ikke kunne se, at hvis du nu har, hvad du så end har været, om du har været med på lejr som lærer, eller om du har været leder og haft møder, du har brilleret til, så har de jo ikke kunne se, hvad der er sket efterfølgende. Nej. De ser jo ikke, hvad der sker, når du er kommet hjem. De ved jo ikke, at du er gået hjem måske i 3 dage, og faktisk ikke fået noget at spise, og ikke haft kontakt til nogen, og ikke set fjernsyn, og ikke, altså, man ved jo ikke, de ser jo ikke bagsiden af medaljen, og let's face it, den fortæller vi jo heller ikke om. Nej. Så når folk de spørger på den måde, så tænker jeg jo, at det er en reel undring i, at hold da op, det har jeg slet ikke set komme, at du har haft det så svært. Og jeg ved godt, det kan være super svært at have det overskud, og huske at tænke, at det er det folk, de spørger om, når de spørger, når man bliver ramt på, at for helvede så anerkendt, når jeg nu åbner munden og siger, at jeg har det så svært nu, jeg gerne vil have noget hjælp, så anerkender jeg lige, at det faktisk er sådan, det er. I stedet for, at jeg skal til at forsvare, at jamen, hey, jeg har jo faktisk gjort sådan og sådan og sådan, uden at der er nogen, der har set det. Ja. Men det spørgsmål og lignende spørgsmål, synes jeg også tit bliver stillet, når der ikke rigtig er tid til at give et ordentligt svar på det. Ja. Fordi det er svært bare lige at svare kort på. Men især for os, som gerne vil have, at det bliver forstået. Ja. Og så gerne vil skære tingene ud i pap og være sikker på, at vi har fået sagt det hele. Men noget af det, der ligger i det for mit vedkommende, i forhold til at kunne klare mig så godt indtil nu, og noget af det der, som folk ikke har set, udover at jeg har været fuldstændig punkteret i perioder, når jeg har været derhjemme for mig selv, eller med min nærmeste familie. Det er også, at jeg har hele mit liv været snot forkælet, hvis vi skal bruge sådan et negativt ladet ord om det. Vi kan også gå med en mere positiv formulering. Jeg har hele tiden været omgivet
af nogle mennesker, der har kunne rumme mine behov. Mm. Du har haft det lidt som blommen i det, ikke? Ja, fordi i min barndom, så var det min mor, der passede mig op. Jamen så fandt jeg en pige og flyttede sammen med og blev gift med. Mm. Og det har langt hen ad vejen mindet om sådan et gammeldags hjem. Ja. Vi kan i hvert fald roligt sige, at jeg bidrog ikke til huslige i samme grad, som hun gjorde. Og så noget som at så lave hun mad. har seriøst været på arbejde, og hun har gjort det godt. Ja. Hun har serviceret dig. Ja. Og ros ud til hende. Sådan noget som at lave mad, for eksempel, det har jeg aldrig lært. Nej. Altså, det føler jeg overhovedet ikke, at jeg kan, og jeg bliver mega stresset, hvis jeg ikke har en klokkeklar opskrift, der ikke er noget som helst tvivl om og sådan noget. Jeg kan ikke sådan lige tænke, jamen så putter jeg bare lige lidt af det her i, fordi nu mangler det her, så kan jeg bare bruge det her, og så, jeg aner ikke, hvad det skulle være og sådan noget. Så det er hende, der har stået for det, lige ved at sige 360 dage om året. Ja, at hjemmet kørt. Ja, i hvert fald madlavningen. Altså, min holdning er jo, at vi skal være fælles om tingene. Altså, jeg har jo forsøgt at hjælpe med rengøring og sådan nogle ting. Men også inden diagnosen og sådan noget, der var overskud, der bare ikke altid. Og det her med de eksekutive funktioner og sådan noget, som vi nok skal dykke lidt dybere ned i et afsnit også. Men i forhold til at få planlagt, hvornår skal det ske, og hvad er det helt præcis, vi skal have gjort nu og sådan noget. Altså, tidligere var det jo så min ekskone, og nu er det så mig, Britt, der står for væsentligt mere, end jeg gør. Og hvis ikke jeg har andre til ligesom at hjælpe med at få det sat i systemet, var jeg lige ved at sige, så er der tit, at jeg ikke magter hvad skal man sige, at bidrage med særlig meget. Ja. Det har jo så gjort, at så har jeg så brugt det overskud, der var på arbejdet, eller på, når jeg har været ude i det offentlige, eller hvad man skal sige. Og så på den måde har jeg kunnet fremstå som en, der har kunnet en masse, men jeg har haft nogle mennesker omkring mig hele tiden. Der har været god til at hjælpe. Ja. Det har jo været en hjælp i den forstand, at jeg har kunne fremstå sådan forholdsvis velfungerende. Men jeg vil gerne bare sige også, at det er jo ikke udelukkende en hjælp indad til. Eller det er det jo, men det har bare påvirket mit selvværd ret kraftigt. Ja. Fordi selvom jeg har kunne fungere i nogle situationer, så har jeg jo haft dårlig samvittighed over, fordi min holdning er, at vi skal jo være fælles om ting, og vi skal jo hjælpe hinanden og sådan noget. Der har jeg jo ikke følt, at jeg har slået til nogensinde. Og når der så ikke har været en forklaring, så bliver det også nemt. Hverken over for min ekskone eller over for mig, Britt. Og så har jeg været slem til at dunke mig selv oven i hovedet med, at du er simpelthen ikke god nok. Ja, altså er du enten for doven, eller det er også for dårligt, at du ikke kan komme i gang, eller strukturere, eller fuldføre. Men set i bagspejlet, efter at have fået diagnoser og så videre, jamen så forsøger jeg jo så at arbejde på at tilgive mig selv og sådan nogle ting. Og jeg mener aldrig, at vi må bruge vores diagnoser som en undskyldning for ikke at gøre noget. Men jeg synes, vi skal have lov til at bruge det som en forklaring og et middel til at tilgive os selv og forstå os selv bedre.
Jeg synes også, der er forskel på at have den viden, i stedet for at tænke, at det er mig, der er noget galt med, eller det er også for dårligt, at jeg ikke kan det. Så er der jo forskel på at vide, jamen jeg har faktisk en ADHD, hvor jeg mangler noget Ja. op i hjernen, som gør, at jeg faktisk ikke har evnen. Ja. Så kan jeg enten få noget medicin, og det kan der blive lavet om på, Ja. eller jeg kan få nogle mestringsstrategier, som gør, at jeg faktisk kan, hvis bare de rette rammer er der. Ja. Fordi så får jeg mulighed for at lykkes. Ja. Men der er der stor forskel på, om vi slår os selv i hovedet samtidig med, eller om vi ikke gør. Ja. Om vi accepterer, jamen det er sådan, og så kan det godt være, at jeg har svært ved at gøre det her. Men jeg kan faktisk godt, hvis jeg får det struktureret korrekt. Ja, i hvert fald bedre. Ja. Igen, set i bagspejlet, så som barn oplevede jeg jo mig selv på et tidspunkt som meget forkælet, fordi min mor gjorde alt for mig. Ja. Men med den viden, jeg har nu, så tænker jeg, måske har hun bare været god til at spotte, at det faktisk, at jeg havde behov for noget ekstra. Ja. Dengang tænkte jeg bare, at altså jeg var hendes eneste barn. Ja. Så de der søskende, jeg snakkede om tidligere, det er halvsøskende. Så jeg havde sådan en oplevelse af, at det var ligesom hendes rolle. Det var at være mor, så hun kunne næsten ikke være i, hvis ikke hun kunne få lov at gøre alt for mig. Redde min seng og vaske mit tøj. Og jeg kan huske, da jeg blev teenager og sådan noget, så blev jeg ramt af sådan en, jamen det er ikke fair, at min mor skal gå og gøre alt for mig. Så jeg spurgte, om ikke jeg selv måtte have lov at vaske mit tøj. Og sådan. Okay. Men det kunne jeg nærmest ikke få lov til. Så jeg tror også, der det har nok har været været en kombination, lyder det til. Ja, lige netop. Det var det, jeg forsøgte at sige. Ja. Men at hun gjorde de ting, det gjorde jo så, at du havde energi til at få nogle andre gode oplevelser. Ja, lige netop. Men det her spørgsmål, jeg fik, du har jo kunnet, så hvorfor kan du så ikke nu? Det spørgsmål kommer også nogle gange til at stille mig selv. Og kan godt nogle gange ærger mig, eller jeg ved ikke lige hvilket ord, der passer perfekt til det, men irriterer mig over, og ja, der kan være forskellige følelser indover. Men nogle ting, jeg ligesom tidligere har haft en oplevelse af at kunne, men ikke kan længere på grund af den her udbrændthed. Ja. Og, er det en, du kender til også? Ja, Eller der er har flere du også aspekter i det. Fordi for det første, så har jeg det sådan lidt, jamen har jeg kunnet det? Ja. Eller har jeg maskeret mig til at være i det? Ja. Så er det fuldstændig rigtigt. Ja, så har jeg faktisk fået nogle oplevelser med, som jeg ikke ville være foruden. Ja. Fordi at jeg jo enten bare har fundet mig i det, eller ikke har været klar over, at det... Og det er jo der, hvor jeg tænker, både autismen og ADHD det indimellem kommer frem, fordi at autisten vil jo nok forsøge, at for mit vedkommende, prøv nu, gør jeg lige noget, så jeg kan holde til at være i det, og så jeg kan holde til at være i det i lang tid. Ja. Hvor ADHD-delen nogle gange siger, fuck det, nu giver vi den fuld gas, og så har vi det pisse sjovt, og så tager vi regningen bagefter, og ligger os ned et par dage, og kommer til hægterne igen. Men på lang sigt er det ikke helt så sundt. Altså det der med at overforbrug, og så komme ned, det er hårdt. Ja. Og der er nogle gange, hvor jeg tænker, men har jeg kunnet det? Altså, da jeg fik min diagnose, der satte jeg mig ned og kiggede på mit arbejdsliv. Ja. Og jeg havde så været sygemeldt her og der. Men når jeg regnede efter, så havde jeg jo rent faktisk været sygemeldt 23% af mit arbejdsliv. Ja. Uden at der var nogen, der havde tænkt, skal vi kigge lidt mere alvorligt på det? Jeg har også prøvet at sidde nede ved lægen og sige, at jeg havde det ualmindeligt svært og havde brug for hjælp. Og hvor han kigger på mig, så siger han, det har du jo sagt før, du kommer altid tilbage som en korkprop. Ja. Ja, men så skal jeg da heller ikke hjælpe, det kan du godt se. Men det var fordi, vi har overlevet i det. Men det er jo ikke ens betydning med, at det er smart, at det er sådan, det kører. Nej, men det var nemlig lige præcis det, jeg gerne ville frem til. Det er nemlig også
fandme heldig. Det er også den konklusion, jeg kommer til. Ja. Måske kunne jeg godt nogle af tingene stadigvæk, hvis jeg ville. Ja. Men så der var en pris at betale bagefter. Nu er jeg i en periode, hvor der sådan er rimelig god trivsel. Jeg er landet et godt sted sådan i forhold til arbejdsmængde og sådan noget til at kan have det nogenlunde okay. Der er stadigvæk for tit, jeg er nødt til at fravælge at tage ud og springe faldskærm for eksempel, fordi det er overskuddet ikke til. Så der er stadigvæk nogle situationer, hvor overskuddet ikke er der, men der er væsentligt færre nedsmeltninger, end der har været tidligere. Så det er jo ligesom et valg på den måde, kan man sige, at jeg vælger ikke at gøre tingene for at holde lidt mere balance i de der nedsmeltninger, som det synes jeg giver rigtig god mening. Fordi der er bestemt også i alt det her med, hvor jeg også har været sygemeldt og udbrændt og haft det svært, nogle ting, hvor jeg tænker, vil det så simpelthen sige, at resten af mit liv, så kan jeg ikke det her mere? Så kan jeg ikke tage til koncerter, fordi det er uforudsigeligt, og det er sindssygt støjniveau, og fulde folk, og sensorisk samtidig med, og kan jeg så aldrig det mere? Jo, det kan jeg faktisk godt. Fordi, ligesom du siger, det er et spørgsmål om, når først jeg har fundet mere balance og overskud, så kan jeg faktisk godt sige, nu er jeg faktisk, nu står jeg så højt i energi, at nu vil jeg godt kunne tage afsted og have en god oplevelse, uden at være ødelagt bagefter. Ja. Der er bare længere imellem, og alt andet skal køre. Ja. Og det er jo netop også en af tingene med det her med, nu er vi sendiagnostiseret, og kunne vi godt tænke os at have haft diagnoserne noget før. Og det har jeg også brugt energi på. Jamen, så kunne jeg have fået hjælp der. Ja. Men uanset hvordan jeg vil lede, jeg er altså den, jeg er. Og det er jeg blevet af, hvordan mit liv det så har været. Ja. Så nej, jeg ville ikke have haft det anderledes. Jeg er sindssygt glad for nu, at jeg har mine diagnoser. Og jeg er sindssygt glad for, at jeg nu kan tage højde for dem. Og hjælpe mig selv og bede om den hjælp, jeg så har behov for. Ja. Men jeg ville ikke have været dem foruden. Fordi hvis jeg havde vidst meget, meget tidligt, at jeg havde de her udfordringer, så var der rigtig mange ting, som jeg ikke havde lykkes i. Ja. Altså jeg tænker ikke, at det havde lykkes mig at tage en sygeplejerskeuddannelse, hvis jeg på forhånd havde vidst, at jeg både havde den og den udfordring. Nej. Altså der er mange ting, jeg har kastet mig ud i, hvor jeg har tænkt, men det kan alle andre, så kan jeg det også. Og så har jeg gjort det. Ja. Det er så kostet på energiniveauet, og jeg er dykket ned. Men jeg ville ikke have været det foruden. Derfor er jeg glad for, at jeg i dag fremadrettet kan tage højde for. Og jeg er glad for, at mine børn har fået deres diagnoser noget før, så de ikke behøver den der udbrændthed i. Ja. Fordi jeg tænker jo bestemt heller ikke, at jeg kommer tilbage på samme niveau, som jeg har været på, fordi at min udbrændthed har kostet nogle evner. Ja. Der er det langt hen ad vejen på samme måde. Jeg tror også, der er rigtig mange af de oplevelser, jeg har haft i mit liv, som jeg nok havde fravalgt, hvis jeg havde vidst, at jeg havde haft de her diagnoser. Ja. Og som nogle oplevelser, jeg er glad for, og har haft i mit liv. Men som jeg var inde på, så synes jeg, den seneste udbrændthed her føles så voldsomt, så der er også et eller andet i mig, der måske gerne ville have været udredt lidt før, så jeg lige kunne have undgået den sidste voldsomme mavepumper, der ligesom... Men den er svær, synes jeg. Mest af alt har jeg det ligesom dig. Jeg er glad for de oplevelser, jeg har fået. Men ja, det altså for mig ligger det også i, at det der med at vidse, det kan vi jo ikke bruge til noget. De påstår, at autister ingen forestillingsevner har, så det er jo nok bare derfor. Jeg har utroligt svært ved at forestille mig, i hvert fald, hvordan mit liv ville have været, hvis, fordi for mit vedkommende er der virkelig meget
forkerthedsfølelse forbundet med det, og lavt selvværd, og sådan nogle ting. Og det kan jeg godt være lidt i tvivl om det havde været bedre eller værre. Ja. Fordi jeg tænker faktisk, at der er en sandsynlighed for, at det kunne have gået begge veje, hvis jeg havde haft diagnoserne tidligere. Men det er heller ikke sådan, at jeg ikke tænker, at det kunne have været meget anderledes, og jeg så i det tilfælde også ville have været glad for det. For mig er det noget mere et spørgsmål om, det er meget unødig energi at bruge på det. Ja. Altså det der med, nu kan jeg læse ind på andre steder, at fordi man er autist, så kan man have det svært med at være i et forhold. Så er man udfordret på det og det. Ja. Og det er træls og svært og irriterende, fordi at alle andre har det så meget nemmere. Ja. Hvor jeg tænker, men det kan jo ikke hjælpe noget, at man tænker, at jamen, ham derovre, han har det så meget nemmere, fordi han er neurotypisk, og let's face it, han har det formentlig ikke nemmere, han har nok nogle andre udfordringer, tænker jeg. Ja. Men det der med at bruge så meget energi på, at det er synd for mig, at jeg er autist, fordi så har jeg de her issues, og de issues har andre ikke, så har de det meget nemmere. Nej, men så har de jo noget andet. Ja. Altså, hvor jeg tænker, jeg bliver nødt til at forholde mig til, hvad jeg har. Jamen, jeg har de udfordringer i det og det og det, og det sørger jeg så for at tage ansvar for at gøre noget ved, og få hjælp til at acceptere, i stedet for at bruge alt det der energi på. Jamen, hvis bare jeg havde det ligesom dig, så havde det da meget nemmere. Ja. Det tror jeg faktisk ikke. Ja, men da vi så havde fået vores diagnoser, hvordan havde vi det så? Altså, jeg følte jo virkelig, da jeg fik min autisme-diagnose, at jeg fik en forklaring på rigtig mange ting. Og det tænker jeg, dem der har den der indstilling til, der er ikke noget galt med mit barn. Det skal de også lige være opmærksom på, at det kan altså være en kæmpe hjælp. Og det at kunne få en forståelse for nogle ting, der var sket tidligere i mit liv, var en kæmpe befrielse. Ja. Og tilsvarende, da jeg så fik ADHD-diagnosen, eller rettere sagt, sådan i kølvandet på det, min psykiater havde sagt og sådan noget, så kunne jeg også godt se, at der var nogle ting, hvor brikkerne alligevel ikke helt passede sammen, selvom jeg havde den her autisme-diagnose og hænge tingene op på, så var der nogle ting, der ikke helt passede. Og da ADHD-delen så kom med i det, så føler jeg ligesom, at nu har jeg en helt anden forståelse, en noget at forklare de der ting i mit liv, og den måde, jeg er i verden på. Ja. Helt anderledes. Så fik jeg også sådan en følelse af, okay, nu har jeg så meget mere forståelse af, hvad det er, der er i spil og sådan noget, så nu bliver det hele meget nemmere. Synes du ikke, det er dejligt, at alting er blevet meget nemmere her? Jo. Jamen, jeg synes jo netop også, for det første, jeg synes jo, det var fantastisk at få de der diagnoser. Ja. Jeg synes, det var en befrielse. Og endelig langt om længe, så gav tingene jo mening. Det kan godt være, at det ikke altid var til at forstå, eller at jeg egentlig kunne forklare det, men det gav mening, at det var sådan. Så det synes jeg var en befrielse. Og let's face it, vi fejrede det hjemme også med kage, med tillykke med diagnoserne. Og det har vi gjort, både når jeg har fået, og ungerne har fået, og fordi det synes vi faktisk, det har været en fest. Fordi så ved vi, hvad vi har med at gøre. Og så kan vi handle ud fra det. Og så har jeg der faktisk mulighed for at lykkes, i stedet for at ignorere en eller anden skjult modspiller. Og min tanke var nemlig også, da jeg fik de der diagnoser. Thank God. Nu går det fremad. Nu vender det. Nu ved vi, hvad vi har med at gøre. Så bliver der mere forståelse og mere rummelighed og andre forventninger. Ja. Og som du så lige spørger, om ikke det har været dejligt lige siden. Nej. Fordi
det var så nok min rosenrøde måde at se verden på. Ja. Der blev skuffet lidt der. Fordi fordi jeg synes jo stadigvæk, at jeg skulle leve op til at være neurotypisk. Ja. Nu havde jeg bare en diagnose, som jeg så skulle lære at styre, og så stadigvæk leve op til det samme. Så der synes jeg jo så ikke helt, at jeg er blevet mødt alligevel. Men jeg synes også for mit eget vedkommende, at rejsen har været lang. Fordi en ting er, at jeg lige der synes, det giver mening. Jeg forstår det og det og det og det. Men det var jo begrænset, hvad jeg egentlig forstod. Ja. Fordi, som vi har snakket lidt om, altså de sensoriske ting, og stemming, og det der med, at tingene skal give mening, og de eksekutive funktioner, kunne jeg jo godt se det store billede i, at jeg havde svært ved. Men hvor svært jeg faktisk havde ved det, og hvor meget jeg havde maskeret, både for verden og for mig selv, havde jeg jo ikke nogen som helst anelse om, da jeg stod som nydiagnostiseret. Det har jo virkelig været lag på lag på lag, at når jeg så har fundet ud af, gud, jamen jeg gør jo egentlig sådan her for at kompensere. Hvad har jeg egentlig lyst til at gøre i stedet for? Ja. Hvor jeg synes, nu er det så ved at være nogle år siden, at jeg er kommet meget, meget længere i selvindsigt i dag, end dengang. Ja. Ja. Så det er jo ikke kun resten af verden, der skal lære, at jeg er anderledes. Det er da lige så meget mig selv, der har skulle lære. Ja. Hvem jeg egentlig var. Fordi let's face it, det er jeg da seriøst ikke, da jeg stod som nydiagnostiseret. Der synes jeg bare, det var rart, at tingene gav mere mening. Men hvor presset jeg faktisk kunne blive over de sensoriske ting, det havde jeg ingen anelse om der. Nej. Og igen, fordi jeg gerne vil have ting, der giver mening. Og det, nogle gange skal vi også acceptere, at det faktisk bare er sådan, at jeg kan faktisk bare få en nedsmeltning, hvis ikke du slukker for det der musik, inden jeg har talt til 5. Ja. Ja. Det kan jeg totalt genkende. Og jeg er da også et helt andet sted nu i min selvforståelse end for 2 år siden. Ja. For eksempel. Men oven i det, og de der forventninger, jeg måske kunne have i forhold til, at nu bliver tingene meget nemmere og sådan noget. Altså, man kan jo kun komme et vist stykke med en større selvforståelse, fordi så længe ens omverden ikke har den samme forståelse endnu, så bliver vi jo stadig mødt af en verden, der ikke er indrettet efter vores måde at være i verden på. Og det er jo også en af grundene til, at jeg gerne vil lave en podcast. Ja. For at give mine egne omgivelser og mange andre muligheden for at høre, hvordan det er, vi oplever verden, og få en større forståelse for de her ting. Ja. Og jeg kan godt forstå, at det selvfølgelig ikke er lige så interessant for alle mulige andre, som det er for mig. Og at det er svært. Eller at jeg ikke kan have en forventning om, at alle omkring mig skal have lige så stor forståelse for de her ting, som jeg selv har, eller noget i den stil. Ja. Men jeg maskerer da stadig hele tiden. Ja. Fordi det er nødvendigt. Og så er det det, vi kender, og det er det, der er sikkert. Ja. Men jeg synes jo, netop i det der med at skal have lavet om på tingene fremadrettet, der ligger også et stort ansvar på vores egen vegne. Ja. Fordi, ja, som du siger, jeg maskerer bestemt også. Men jo mere jeg forsøger ikke at gøre det, altså jo mere åben og ærlig jeg er omkring det, jo nemmere er det jo også at møde mig. Blandt andet, altså, godt, så nu, så igen, sygemeldt og arbejde, og så er det jo om at få lavet en forventningsafstemning med jobcentret. Jamen, så skal du tilbage til arbejdsmarkedet. Jamen, så skal vi lige have fundet ud af, hvad vi snakker. Ja. Fordi altså, snakker vi 37 timer, så skal vi have det revurderet. Ja. Men det er jo ikke nemt at vide, at jeg ikke skal på 37 timer, hvis ikke jeg er åben og ærlig omkring, hvordan jeg egentlig har det, eller hvad det egentlig er, de gør ved mig.
Men det der er, det er, at tidligere, så har jeg jo ikke følt, at jeg har kunne sige, jamen hør nu her, på de dårlige dage, der ligger jeg i fosterstilling ude på badeværelsesgulvet. Ja. Og that's it. Ja. Det er jo en god idé, at dem på jobcenter, de faktisk får at vide, at det er der, jeg ligger. Ja. Det synes de faktisk heller ikke, at det er et smart sted at Nej. ligge. Og så kan vi jo komme videre. Ja. Men der har jeg jo maskeret og sagt, prøv at jeg havde lige en dårlig dag. Ja. Og det er jo godt at vide, hvad en dårlig dag det betyder. Og jo mere åben og ærlig jeg er omkring, hvad en dårlig dag rent faktisk betyder for mig, jo nemmere er det jo også at møde mig. Ja. Ja. Men den maskering er jo ikke så nem at lægge fra den ene dag til den anden. Nej, det er det. Og jeg synes også, det er så også rigtig lang tid. Og, altså, jeg føler ikke, jeg er i mål endnu med at finde ud af, jamen, hvem er jeg så nu, som du var inde på i forhold til det med at få diagnoserne, og der er ikke noget galt med, og så videre. Nej, der er ikke noget forandret ved hverken dig eller mig. Fordi vi har fået en diagnose. Jeg er stadigvæk den samme Kim, som jeg hele tiden har været. Men jeg synes jo stadigvæk, at jeg skal bruge den viden til at på en måde alligevel at få skabt en ny Kim. En ny måde at være i verden på. Ja. Så jeg jo i hvert fald ikke overbelaster mig selv på samme måde. Og det synes jeg er en balancegang, eller et projekt, jeg ikke føler mig i mål med endnu. Jeg er stadigvæk sådan lidt usikker på, jamen hvordan er det helt præcist, jeg skal være i verden nu, så der er balance i det hele. Ja. Kommer vi nogensinde dertil, tror du? Det er jeg ikke sikker på, og det er jeg heller ikke sikker på, at der er nogen, der sådan fuldstændig er, heller ikke neurotypiske. Jeg tænker også bare, at det er en proces. Jeg tænker mere, at det er et spørgsmål om, at man egentlig er tilfreds med der, hvor man er, men at man stadigvæk kan arbejde på, at tingene de kan blive bedre på nogle områder. Ja. Altså for mig, det der er meget, meget vigtigt i alle de her diagnoser, det er jo at komme på plussiden i energi. Lige netop. Og så have fravær af nedsmeltninger. Ja. Fordi nedsmeltninger, det er da noget, fanden har skabt. Og udfordringen, det er det, som vi også var lidt inde på i det sidste afsnit, det der med, at diagnoserne på mange måder trækker i forskellige retninger. Ja. Så jeg øver mig stadigvæk på at finde en balance i at give autisten nok struktur og forudsigelighed og sådan noget, samtidig med, at ADHD'eren ikke bliver for restløs. Og så lige pludselig gør noget voldsomt. Og at jeg stadigvæk får nogle oplevelser ind i mit liv. Mm. Nu kommer det måske til at lyde lidt som om, at vi mener, at det kun er fordi, vi er ADHD'ere, at det fungerer på den måde. Så jeg vil gerne lige slå fast, at det jo også gælder ADHD'ere, at de kan være fuldstændig smadret, efter at de har kørt i et højt gear og have behov for at restituere. Og ligeledes er det jo heller ikke sådan, at autister per definition ikke har lyst til at lave noget og komme ud og opleve noget og sådan noget, og bare har lyst til at sidde og passe sig selv 24/7. Vi forsøger bare på at give nogle eksempler på, hvor det er, vi oplever, at vores autistdel og vores ADHD-del ligesom trækker i hver sin retning. Og det vil vi så fortsætte med nu. En af tingene, det er i hvert fald det her med at overforbruge mig selv på nogle ting, for så at betale en pris bagefter, som du var inde på tidligere her. Sidste sommer kørte vi, mig og jeg, til Budapest, og det var en fed tur, og jeg nød det helt vildt, og vi havde fundet sådan en Airbnb, hvor vi boede sådan rimelig hjemligt, og det føltes lynhurtigt som noget, der var hjem for mig i den periode, ikke også? På en anden måde end et hotelværelse eller sådan noget, ikke også? Og var ude og opleve en masse i byen i de der, hvor vi havde 8 overnatninger i Budapest, udover det, der sådan var på køreturen frem og tilbage.
Og det var helt vildt fedt. Jeg har lige en lille anekdote fra køreturen, jeg tænker, jeg bare lige tager med nu også. Vi kan godt lide at høre Sara Monopolet podcast, når vi kører bil. Og der var i hvert fald en tydelig ADHD-episode, fordi vi hører så et nyt dilemma, der bliver læst op. Altså, og så, da hun er ved at være igennem det, så opdager jeg, jeg spacede der vist ud der. Spoler jeg tilbage og hører det igen. Så må jeg sige højt til mig, nej, jeg spacede fandme ud igen. Ja. Spolede jeg tilbage en tredje gang. Og så, nu skete det igen. Hvad handler det her dilemma om? Ja. Kan du ikke forklare mig det? Nu gider jeg ikke at spole mere. Nej. Så begynder mig at forklare, hvad det handler om. Og så er jeg fandme nødt til at sige til hende, undskyld, men jeg spacede. Ja, jeg kan simpelthen ikke høre, hvad du siger. Så er vi oppe på 4. eller 5. gang. Der lykkedes det så at finde ud af, hvad dilemmaet var. Men vi nåede til Budapest i god behold, og jeg drøner derudad. Og da vi så kommer hjem, så var det jo så bare lige sådan, at så lå jeg så var jeg stort set ikke uden for en dør i en hel uge. Nej. Og blev ramt af sådan social angst, som jeg periodevis bliver ramt af, når jeg har overforbrugt mig selv. Og efter 4-5 dage, tænker jeg, nu prøver jeg lige som et lille eksperiment og smutte over på McDrive og købe et par hamburger. Jeg bor i sådan en andelsbolig, så jeg skal gå sådan igennem hele andelsforeningen ned til min bil. Ja. Jeg har et kæmpe sug i maven. Hvad nu hvis jeg møder nogle af de andre og skal til at hilse og snakke med dem, eller forholde mig til nogen. Og da jeg kommer tilbage og stiller min bil, så løber jeg faktisk hjem igen. Ja. Og bliver inde bag hjemmets 4 vægge i 2-3 dage mere. Ja. Så det er bare noget af det, der følger med, hvis jeg vil det. Og indtil videre, så er jeg kommet til den konklusion, at jeg har lyst til at have den slags oplevelse i mit liv. Så jeg kommer nok til at vælge at tage afsted til nogle ting stadigvæk, men prøve at være opmærksom på, at der så er luft i kalenderen på begge sider. Ja. Hver evig eneste gang til, at der kan komme en efterreaktion. Ja. Og det er jo også der, hvor jeg er, og det lyder også super fornuftigt. Der, hvor det kan være rigtig, rigtig svært, det er, når vi er i en presset periode. Ja. Når vi synes, at nu er det svært, så har jeg i hvert fald ikke forestillingsevne til at se, at det kan blive godt igen. Nej. Så har jeg svært ved at se, hvorhenne det er, at jeg får så meget rum, at jeg igen kan få de der oplevelser. Og så bliver det jo meget, at så er der jo ingen positive ting, så er det jo bare ren struktur og ren overlevelse. Ja, og det er der jo ikke noget ved. Nej. Og det kan være super svært at huske på og høre i de der svære perioder, at det faktisk godt kan lade sig gøre. Ja. Og noget af det der med at få diagnosen og de der steps, det er jo også at lave om på ens egen oplevelser af. Fordi både mig selv og andre kan jo høre tit, jamen jeg er presset lidt tiden, fordi jeg skal jo både det og det og det. Hvor Skal du det? Hvem siger, at du skal det? Jamen det plejer vi jo, og det er jo traditionen, og prøv at når vi bliver inviteret til fødselsdag, så skal vi til fødselsdag. Saftsus med dig ikke, hvis det betyder, at du ikke kan noget de næste 2 dage. Nej. Igen. Men det har noget at gøre med, at vi skal jo lige ind og tage stilling til selv. Jamen det her, det kan jeg faktisk godt tillade mig at sige nej til. Ja. Eller det her, det kan jeg i hvert fald godt tillade mig at udskyde til et tidspunkt, hvor at der er energi til det, i stedet for, at det skal koste på mig bare. Ja. Men det er jo sådan nogle ting, altså, det er jo ikke fra day one, at vi bare kan sige, nå jamen, så skal jeg huske at tage hensyn til mig selv, og så skal jeg have en pause ind der, og så skal jeg jo, og det er helt okay,
at jeg siger nej til at komme til den fødselsdag, eller det er helt okay, at jeg siger, at det har jeg ikke energi til. Det er jo en proces at komme dertil, at man skal sluge de kameler, at andre de synes, det plejer du da godt at kunne, eller hvorfor kan du ikke det, eller kan du lige prøve at tænke lidt på os andre, det er altså ikke kun dig, det handler om, og hvad man ellers kan blive mødt af. Ja. Altså det kræver jo også noget, at man tør at stå fast i det og sige, jamen det kan godt være, at jeg skuffer alle andre, men jeg bliver også nødt til lige selv at blive ovenvande. Ja. Godt. Jeg tror, vi vil lade det være det om at være sendiagnostiseret for denne omgang. Hvis du kan lide vores podcast, så husk at klikke følg i din foretrukne podcast-app. Og hvis du tænker, at det kunne være noget, andre kunne sætte pris på, så del den og klik like eller bedøm, eller hvad det nu hedder i din app. Husk, at du også kan følge os på sociale medier, hvis du er interesseret i det. Helle har Instagram på profilen Autist og ADHD-striber, og jeg har på Instagram og Facebook under Spring Ud Autist. Hvis du har noget kritik eller spørgsmål til podcasten, eller noget forslag til indhold, så er du meget velkommen til at skrive på kontakt@springudautist.dk. Her kan du også skrive, hvis du er interesseret i at booke mig til et foredrag eller noget supervision eller sparring. Tak for denne gang.